Medlem af Europaparlamentet for Radikal Venstre, Morten Helveg Petersen, besøger Danfoss' hovedkontor og produktion i Nordborg på Als. Anledninger til besøget er en drøftelse af EU's regler om miljø- og energieffektivisering. I Sønderborg Lufthavn modtages Morten af Flemming Wotman, Head of Public Affairs og Sustainability hos Danfoss. På toppen af hovedkontoret i Nordborg kan man se omfanget af Danfoss og dens bygninger i området. Og det var her på nordsiden af Als, at ingeniør Mads Clausen grundlagde Danfoss i 1933. Vi er jo nødt til at starte i den kronologiske rigtige rækkefølge, så man kan sige lige derovre bag bakken, du kan se toppen af et hus derovre. Ja. Det er simpelthen fødegården, hvor Mads Clausen blev født i 1905. Det er ligesom det radikale Venstre blev født i 1905. Lige præcis. Men han blev født i 1905, Mads, og det der jo er, det kan man jo tale meget længe om, men det er noget af det, der er interessant ved det, det er jo i virkeligheden, at han blev født i det, der dengang var Tyskland. Ja. Så når vi nu taler om Europa, ja, og som nogle gange folk taler med sådan et lidt floromvundssprog, kalder fredens projekt, så har vi nogle gange glemt, at det er jo det er. Altså han blev født i det, der dengang var Tyskland, og han gik på gymnasiet nede i Sønderborg, som vi vil kalde det i dag, men som dengang hed Sonderburg Oberrealschule. Det er jo en anden virkelighed, den generation voksede op i. Og så havde du genforeningen, ja, og så videre, og så kom 2. verdenskrig, ja, og så kom så videre, og så kom Stål- og Kulunionen, og så kom den fred, som rigtig mange i dag jo har taget for givet lige siden. Ja. Men for hans generation, og for Bitten, der døde for ikke så lang tid siden, der blev 103 år gammel, de kan huske den tid. De kan huske genforeningen, eftervirkningerne af 1. verdenskrig, ind i 2. verdenskrig og så videre. Og over på fødegården, nu taler vi så meget om flygtningekrig og migration, der var der også dengang nogle russiske krigsfanger, der gik til hånde, fordi danske drenge og mænd jo var udstationeret i tysk tjeneste under 1. verdenskrig. Og hvor der var mange tusind for hele det her område, der simpelthen var indrulleret i den tyske hær og kæmpede blandt andet ved slaget ved Somme og mange af de andre steder, som jo stort set ligger lige syd for Bruxelles i virkeligheden. Ikke? Ja. Og for så at kunne opretholde en vis form for landbrugsproduktion, så fik man blandt andet nogle krigsfanger, som kunne tage hånd. For krigsfangerne var det jo godt at komme her. Ja, frem for at lægge en skyttegrav et eller andet sted nede i Europa, så var det jo trods alt sjovere. Og i hvert fald et bedre sted at være her, ikke? Nå, men når så alt det er sagt, så kan man jo sige fast forward fra 1905, så starter MASH jo Danfoss i 1933 og med at lave teknologi til effektiv køling af fødevarer. Det er dengang, hvor køleskabet kommer og har sådan et moderne gennembrud, og på et tidspunkt så skal alle husstande selvfølgelig have et køleskab. Og igen tager vi jo det for givet, men i gamle dage så tog man ned på ismejeriet og fik en stor klump is, når man skulle have noget koldt, men så fik man et køleskab, og der begyndte han at lave køleventiler. Og den fabrik, vi kan se herover i dag, der hedder L3 derovre, der laver vi stadigvæk køleventiler til køling, og laver simpelthen verdens mest energieffektive styring af køling. Har han en teknisk baggrund? Eller ja, så han er ingeniør fra Odense. Okay. Og blev jo kaldt også en opfinder og Mads Patent, fordi han havde en enorm kreativitet og en enorm nysgerrighed på teknologi i virkeligheden, ikke? Ja. Som stadigvæk er en del af Danfoss' DNA den dag i dag. Danfoss' DNA lever i bedste velgående og kommer tydeligt til udtryk ved den arv, som sønnen Jørgen Mads Clausen har videreført. Han har i mange år været administrerende direktør, men fratrådte i 2008. Derefter overtog han posten som bestyrelsesformand for koncernen. Som led i Morten Helveg Petersens visit besøgte vi en konference, hvor fokus netop var energieffektivitet og udvikling af bedre energiudnyttelse. Et alment fænomen i den sammenhæng er den kendte energimærkning af vores køleskabe. De færreste danskere bruger sådan en elektrisk motor til daglig, men det vi bruger for eksempel, det er, at vi bruger et køleskab, og der har du den tilsvarende EU-lovgivning, at når folk de kan huske, at vi har den der A, B, C, D, E-skala, der sidder på den, ikke? Det kan du sige, for 10 år siden i Tyskland, der var det 10% af markedet, der var A. I dag der er det 90% af markedet, der er A. Det er faktisk næsten umuligt at købe et ineffektivt køleskab. Det er altså en kombination af, at der er nogen, der har lavet noget teknologi, og så har vi så, kan man sige, et energimærke i Europa,
der har gjort, at forbrugerne, når man står nede i Elgiganten eller Skovsen, eller hvad det hedder, så er det altså, kan du sige, helt op i ansigtet på dig. Du kan se, den bruger så meget elektricitet, så kan du pludselig for første gang træffe et begavet valg. Du kan også vælge at ignorere det og sige, jeg vil have et ineffektivt køleskab, men de fleste mennesker køber så det effektivt. Man kan sige, lige netop den del har jo været så stor en succes, så noget af det, vi slås med nu på hele labeling-delen, det er jo, at nu er det jo ikke længere nok at være A. Nu skal der være A+, og så er man nødt til at rekategorisere. Lave skala helt om. Og hvor fedt er det at have været A+, og så skulle ned og være C, for eksempel. Ja. Og det vil sige, for mange producenter, der bliver det sådan, der er det en svær øvelse, det der med sådan, at gøre det igen, ikke? Men pointen er jo helt rigtigt, det der med at stille de der krav, ikke? Og det er jo sådan et typisk eksempel på, hvor du kan sige, hvor EU virkelig har gjort noget positivt. Og hvor du kan sige, hvis du så som Danfoss er en producent af teknologi, der hvor der er en ekstra fordel. Det viser de bedste til at lave energieffektive løsninger. Så det giver også jo en konkurrencemæssig fordel. Det giver os jo en ekstra konkurrencemæssig fordel, at det er 500 millioner indbyggere i hele Europa, der har det samme system. Så når vi udvikler et produkt, så skal vi ikke sidde og tænke på, hvordan passer det i en dansk virkelighed, hvordan passer det i Polen, hvordan passer det i Rumænien, hvordan passer det i Frankrig. Selvfølgelig gør vi også det, men der vil være rigtig meget, hvor du har noget fælles EU-lovgivning, der gør, at det er nemmere at få solgt vores produkter fra dag 1 i alle 28 medlemmer. Men er det ikke også rigtigt forstået, at det går endda videre end EU, også på den måde, at de standarder, som vi så sætter i EU, smitter også af på USA og Kina og Indien? I høj grad, specielt kineserne, kan man sige, begynder at bruge meget EU-standarderne. Ikke? Det har de gjort selvfølgelig også på det med i forhold til energimærkning, men det gør de også i forhold til sådan noget energieffektivitet i forhold til biler, og hvor langt en bil skal køre på en liter diesel. Der har kineserne sådan set nærmest kopieret den europæiske standard. Tilbage på toppen af hovedkontoret fortsætter snakken om grundlæggeren Mads Clausen og hans initiativ vedrørende køling. Så han startede med køling, og i dag kan man sige, så har vi jo selvfølgelig køling af fødevarer til vores mad og alt muligt andet, men noget af det, som vi måske ikke tænker over, men det er for eksempel meget af Novo Nordiskets produkter og mange andre produkter, i virkeligheden også noget, der bliver transporteret over lange afstande og faktisk bliver kølet. Så rigtig mange ting i dag er behov for at blive kølet. Ja. Hvis du tager til Afrika i dag, så taber man en stor del af vaccinationerne, simpelthen fordi de ikke bliver opbevaret ved de rigtige temperaturer. Ja. Og så har vi selvfølgelig noget af det, som nogen mener er luksuspræget, sådan noget som aircondition. Men luksus er jo noget andet, hvis man bor tæt på ækvator. Ja, selvfølgelig. Så det at kunne gå på arbejde, det at kunne have et ordentligt liv, det kræver også, at man har aircondition. Og man kan sige, at i Danmark er det selvfølgelig klart, der er vi mere optaget af varme af bygninger. Ja. Så det var i virkeligheden der, hvor eventyret startede. Og man kan sige, det der er så også er sjovt, hvis vi bliver i forhold til det europæiske, det er jo i virkeligheden, at Mads, udover at han var meget du kan sige visionær og innovativ, så kan man sige, da man så kom i gang med kul- og stålunionen, så tænkte han også allerede i de retninger at begynde at placere en fabrik nede i Flensborg. Ja. For ligesom, kan man sige, det var jo meget, meget tidlige dage i forhold til indre marked. Indre marked var der jo egentlig ikke tænkt på den gang, men der var jo alligevel noget, der minder om konjunkturen på det, ikke? Og begynder at sige, så har vi en produktion også i Tyskland i virkeligheden. Ikke? Ja. Og der kan man jo sige, at i dag kan vi jo placere en fabrik hvor som helst i EU 28 og have fordel af de regler og adgang til markedet, som der er i alle EU 28 medlemslande. Ikke? Og vi har produktion, tror jeg, i 10 af de 28 lande i virkeligheden i dag. Ikke? Så allerede dengang betød Europa og det europæiske relationen til vores store nabo mod syd betød allerede rigtig meget dengang. Nej, det er jo interessant, at det har været Tyskland lige herovre, ikke? Ja, det er jo det. Og man kan sige, den del af danskerne, der altid er født og opvokset, kan man sige, nord for Kongeåen, de har det jo ikke så tæt ind på livet, men man kan sige, hernede lokalt, der er det stadigvæk en del af historikken, det er en del af kulturen, at man altid har forholdt sig til, at vi har sådan en stor nabo mod syd. Og det er jo sådan lidt parallelt til med når Frankrig og Tyskland tillægger Alsace så stor betydning et grænseområde gennem årtier, århundreder, som man har jo slåsset om, ikke? Og nu forsonet. Og det fantastiske, synes jeg jo, ved det der Europa-projekt, det er jo så også, at nu har vi så haft fred i så mange år. Og det er jo ikke noget, vi kan tage for givet. Mm-hmm. Men hernede har vi jo også i vores byråd, har vi jo også Sydslesvigs Parti, som har ret stor repræsentation. Ja. Og tager vi syd for grænsen til Flensborg, så har du Thomas Faber, borgmester i Flensborg, som kommer fra det danske mindretalsparti. Ja. Det er jo sådan et fantastisk symbol, at have gæster fra den store verden på, hvor godt samarbejdet i virkeligheden er på begge sider af grænsen, både i forhold til det tyske mindretal og det danske mindretal, som er jo et godt
eksempel, som forhåbentlig mange andre rundt omkring i verden forhåbentlig kunne lære noget. Ja, og det er jo enormt interessant, når ikke man har sin hverdag i et grænseland. Ja. Altså at høre om det, og høre om, hvor meget det fylder og betyder i sagens natur, det her med at kunne finde ud af det med hinanden på tværs af grænser. Ikke? Præcis. For os, kan du så sige, når vi taler om EU og det, I laver i parlamentet, så kan du så sige, så er det jo klart, at der er også en dansk historie for at kære sig for miljøet. Og der har i hvert fald været en dansk historie siden oliekrisen, også for at kigge på energieffektivitet, hvor vi jo dengang havde et samfund, der byggede på import af olie og kul, og hvor man jo så kloge folk i 70'erne begyndte at tænke over, hvordan søren bryder vi den afhængighed af importeret olie i virkeligheden. Ikke? Og der kom jo energieffektivitet på banen, det var der, vi begyndte massivt at udrulle fjernvarme. Ja. Og det er jo noget særligt dansk, men som mange andre lande i Europa jo også har taget til sig, og som jo nu i virkeligheden måske er mere aktuelt og mere populært i Bruxelles end nogensinde før. Det må man sige. Ikke? Der er stor fokus på der har vi jo, kvæg vi så en dansk virksomhed, der har vi bare et kæmpe forspring. Ja. At vi har de teknologiske øvelser, der vi har gået og øvet os siden 60'erne og 70'erne på de løsninger, som resten af Europa nu efterspørger. Og jeg mærker meget tydeligt i min hverdag, at det kan godt være, at folk ikke sådan er helt 100% klar over, hvad der foregår i Danmark, men de har en forestilling om og et indtryk af, at det, der sker i Danmark, er interessant på energiområdet. Ja. På grund af fjernvarme, på grund af virksomheder som jeres, hvor at de der ting bare spiller sammen på en helt speciel måde. Ikke? Så det er sådan et meget tydeligt indtryk i hverdagen, når jeg taler med kolleger. Ikke? At de ved, at der er noget med vind, der er noget med fjernvarme, ikke? Der er noget med køling, der sker noget interessant. Ikke? Altså, det er meget tydeligt at mærke. Det er meget tydeligt. Og man kan sige, at det er jo sådan en fuldstændig afkobling siden 70'erne, hvor vores økonomiske vækst er gået sådan, og vores energiforbrug faktisk har været svagt faldende. Jeg kan huske bilfri søndag. Jeg kan huske at lege på gaderne i København, hvor der ikke var en bil. Ikke? Altså på grund af helt energi. Og det er jo det oplever jeg meget i hverdagen i øvrigt, altså ikke mindst for mange af kollegerne fra Central- og Østeuropa. Ikke? Altså bekymringen for russerne og Putin gør, at de begynder at få øjnene op for sådan noget, som det I laver her omkring energieffektivitet. Ikke? Så du kan sige, at vi havde oliekrisen, der accelererede noget. Ja. Og for nogle af, kan man sige, vores gode venner mod øst, så kan man så sige, den ulykkelige situation i Ukraine. Ja. Og det er en ulykkelig situation, men det er så i det mindste afstedkommet, at der er nogen, der begynder at tænke over deres energiforsyning, deres afhængighed af forskellige naboer, import af energikilder og sådan noget. Præcis. Så selvom det er en dyb ulykkelig situation, så kan man så sige, at hvis der endelig skulle komme noget positivt ud af det, så er det i hvert fald en øget forståelse af energieffektivitet og hvad det egentlig betyder for vores velfærd. Og der er jo 6 eller 7 lande, der er 100% afhængige af import fra Rusland, ikke? Jo. Og det er klart, altså de der er bekymrede i sagens natur, og så kan man jo sige, okay, hvordan kan man gøre den bekymring mindre? Jamen, man kunne starte med at spare på energien, og det er sådan et ret oplagt udgangspunkt. Præcis, ikke? Og det er klart, at for de østeuropæiske lande, der er det jo fjernvarme, fordi de har de i forvejen, de har bare noget gammelt udstyr, og så er det jo energieffektivitet i bygninger, hvor det selvfølgelig er vores teknologi, men det er jo også isolering, det moderne vinduer. Ja. Det er sådan set hele paletten af energieffektivitet, de har brug for, uanset om man er i Polen, eller om man er i Rumænien, eller i Slovakiet. Ikke? Ja. Og der står danske virksomheder jo utrolig godt. Og det er jo også nogle lande, hvor vi jo heldigvis har et godt ry og et godt omdømme, og hvor de forbinder Danmark med noget positivt. Bestemt. Det er nogle flotte sko, dem her. Men du må ikke beholde dem, morgen. Det er Du skal aflevere dem tilbage. Der er så mange af vores gæster, der synes, at de er så gode. Ja, de er også. Jeg skal op og... Jeg har en stor fod. Ja. Der er jo også rigtig mange af de her sikkerhedsregler, som også er EU-lovgivning i virkeligheden. Hvor du så kan sige, at i forvejen har vi jo haft i Danmark, og selvfølgelig også på Danfoss, en høj standard, og for Danfoss som sådan betyder det utrolig meget, at alle vores fabrikker i hele verden er et sikkert sted at gå på arbejde. Så det går vi faktisk temmelig meget op i. Jeg har en ledelse, som går rigtig, rigtig meget op i, at det er så uanset om du arbejder for Danfoss i Danmark, eller du er i Indien eller i Kina, så skal det være godt og trygt og sikkert at gå på arbejde. Så derfor alt det her er altså noget, man tager alvorligt, og det gælder altså alle medarbejdere. Det gælder også gæsterne. Så vi skal lige have nogle briller med os. Ja, det er faktisk beregnet, når man har briller på i forvejen. Men hvis de synes, I er mere cool med dem, så... Det synes jeg altid. Nå. Og de andre, de ser sådan lidt mere almindelige ud, Stine, eller hvad? Ja, men... Dem har jeg da ikke set før, men det er fordi, jeg bare selv har briller på. Det er fordi, vi har købt nogle nye,
ikke så lang tid siden. Vi har omkring 6.000 gæster om året. Så der er Stine, hun er travlt optaget hele året rundt. 6.000. Og det er jo alt fra skoler og studerende, som selvfølgelig også betyder rigtig, rigtig meget for os, fordi vi skal have nogle unge mennesker introduceret til naturvidenskab og teknologi. Ja. Og vi skal tiltrække nogle flere ingeniører. Og så er det også jo borgmestre og folk fra Kina, fra hele verden, der kommer her, ikke? Ja, det er klart. Og Tyskland, Polen, Japan, altså det er helt vildt, hvad vi har folk fra hele verden, der kommer for at høre om energieffektivitet og forskellige løsninger. Og nogle gange kommer de for at besøge Danfoss, og andre gange kommer de for at besøge Danmark. Ja. Og så har de været her, og så kører de måske en tur op og besøger Vestas bagefter, og kører måske en tur til Bjerringbro, besøger Grundfos og så videre, ikke? Og er i København tit hos State of Green. Det er super godt, og det er jo enormt interessant, når folk kommer her ligesom får, kan man sige, den store for pokker der. tur og prøve at forstå, hvad er det, vi har lavet i Danmark siden 70'erne. Ikke? Jo. Så hele det område herover, det er sådan set, kan man sige, produktion og forskellige produktionssetup. Så der er et antal fabrikker i fabrikken herovre. Ja. Er det et stort areal, jo? Herovre har vi også vores egen kraft-varmeproduktion. Simpelthen til vores eget site. Og rigtig meget, kan man sige, også forskning og udvikling. Det her, det er det oprindelige produkt fra 1933, det allerførste Danfoss-produkt nogensinde. Og det er det, vi laver herinde nu. Det er det samme produkt. Ja, med samme spole der. Bare meget bedre, ikke? Ja. Så de er brugt, for eksempel når du går ind i et supermarked, til at styre kølingen herinde så effektivt som muligt. Men også for eksempel her på sådan en Mærsk-container, hvor der jo sidder et køleanlæg bagpå. Ja. Som gør, at hvis du fragter, kan man sige, bananer fra Sydamerika og hele vejen til Rotterdam eller til Hamburg, til europæiske supermarkeder, så vil du jo sørge for, at du har den rigtige temperatur hele vejen undervejs på transporten. Det er hastigt stigende marked i virkeligheden, ikke? Og det samme selvfølgelig også med supermarkedet. Tak med, at kineserne, inderne får en voksende middelklasse. Med den voksende middelklasse kommer der også et stigende behov for køling i virkeligheden hele vejen igennem. Men lad os gå ind for at se produktionen. Lad os lige få en vest på først. Men her får du også en fornemmelse af støjniveauet. Ja. At det er jo til at overskue, ikke? Ja, det er det virkelig. Og indeklimaet og alt muligt, der er det jo... Efter alle kunstens regler. Ja, og der kan man så sige, det er jo moderne industrivirksomhed, der ser sådan her ud. Hvad sker der her? Det er jo... Så her vi producerer køleventilerne, og man kan sige, det er moderne industriproduktion i Danmark, når det er bedst. Fordi det er 100% fuldautomatisk, fra ordrene kommer ind, og til produktet er færdigt. Og det gør selvfølgelig, at du producerer det hurtigere, og du producerer det billigere, du producerer til en højere kvalitet. Men det betyder selvfølgelig også, at de mennesker, der arbejder her i dag, uanset om det er metalarbejdere eller 3F'ere, så er deres job er jo noget andet. Det er jo ikke at samle produktet i gamle stand, men det er at sørge for, at robotterne og maskinerne og processerne kører. Ja. Ja. Det vil selvfølgelig også sige, at kravene til i dag at være ufaglært er jo noget helt andet, end det var for 16-17 år siden, hvor vi begyndte at rulle det her ud i stor skala. Ikke? Ja. Så mere end nogensinde har vi også brug for, at nogle gode unge mennesker kommer ind på erhvervsuddannelsen. Hvis vi går tilbage til noget af det der europæiske, som du arbejder med, Morten, også, og i forhold til Europas det her nye varme- og kølestrategi for Europa, ikke? Der kan man så sige, at i sådan en højeffektiv styring af alle køleanlæg, der er det jo en del af svaret på den strategi, I arbejder med nede i Bruxelles nu. Så det vil sige, det der sker i Bruxelles i forhold til den her nye strategi, det påvirker jer og dybest set jeres forretning? Du kan sige, at hvis... I forhold til de standarder, vi sætter, i forhold til de politiske målsætninger, vi har?
Så man kan sige, nu i dit udvalg i parlamentet, så sidder I også og kigger på energieffektivitetsdirektivet. Ja, det sidder vi med i øjeblikket. Og det kan man sige, det sidder I med lige i øjeblikket, og det går nok lidt ind i næste år. Ja. Det I nu bliver enige om, det er det, der påvirker den her produktion fra 2020 og frem efter. Og for mange mennesker, så tænker man, jamen det er om lang tid. Jamen det er om lang tid. Men sådan er lovgivningsprocessen. Der går lang tid, og inden det kommer i kraft i national lovgivning. Men helt fundamentalt set, de køleventiler, vi laver her, som er verdens bedste og mest energieffektive, jo højere standarder du forhandler i år og til næste år, jo større omsætning får jeg her fra 2020 og frem efter i virkeligheden. Ikke? Så der er en direkte relation mellem de standarder, I nu laver, og så den, hvordan ser virkeligheden ud for Danfoss i 2020'erne. Og det, der betyder noget for en virksomhed som jer, det er selvfølgelig, at det skubbes i den rigtige retning i forhold til, at man politisk vedtager målsætninger om en større grad af energieffektivitet. Ikke? Og det er klart, det går så lige og spiller lige ind i jeres virksomhed. Så betyder det vel også noget for jer, tænker jeg, det her med, at der også er en stabilitet om det. Altså, at det ikke er sådan, så vi i Europaparlamentet beslutter en ting det ene år, og så noget helt andet det næste år. Præcis. Altså, hvis I skal investere i alt det her udstyr og uddanne mennesker og skabe arbejdspladser her, så skal I jo også have en eller anden grad af sikkerhed for, at vi som politikere, at vi ikke bare finder på at ryste på hånden og gøre tingene helt anderledes i morgen. Ja. Og det er du 100% ret i, og man kan sige, energisektoren og energieffektivitet, det er jo noget, hvor man træffer nogle meget langsigtede beslutninger. Ja. Så når vi laver vores investeringer, jamen, så er du nødt til at tælle 10-15 år frem. Og det nytter jo ikke noget på de 15 år, at politikerne ændrer reglerne 5 gange. Det skal jo helst være sådan, at på de 10-15 år, der kender vi de politiske rammevilkår. Og det er selvfølgelig indlysende i Danfoss' interesser, men det gælder også alle vores danske kollegaer, at der er høje standarder. Fordi vi er verdensledende, og det er vores danske kollegaer i virkeligheden også. Ja, så I har en interesse i, at standarden vi har simpelthen de bedste produkter, så jo højere standarder I bliver enige om, kan man sige, i Bruxelles, jo bedre bliver vores markedsvilkår i de næste 10-15 år i virkeligheden. Ikke? Så tingene hænger sammen på den måde. Det gør det i den grad. Og så er det her jo også en fortælling om, at når du laver den investering i robotter og automatisering, som du ser her, så er det også en fortælling om, at både Danmark, men også Europa, jo godt kan producere. Ja. Og det, at vi har industriproduktion. Ja, præcis. Ikke? Det er jo en vigtig del af det, og det er jo også en vigtig del af det, at energieffektivitet, så jo mindre energi jeg bruger på den fabrik, jo mindre energi alle andre bruger på deres produktion, jo mere konkurrencedygtige er vi også i Europa. Ja. Og der er energieffektivitet, det er en komponent. Uddannelse, innovation er selvfølgelig helt afgørende, at vi har de rigtige mennesker, vi har de rigtige ingeniører osv. Men energiomkostningerne betyder også noget, og energiomkostningerne, det er jo en kombination af, hvad koster det at købe noget energi, men også hvor effektivt bruger jeg energien. Det er de to ting til sammen, der giver mine omkostninger. Ja. Og der er som vi er gode til her, og så mange danske virksomheder. Og nogle gange i den europæiske offentlighed og den danske offentlighed, der taler vi meget om, hvad er prisen. Men den prisen er jo kun en del af det. Den samlede energiomkostning er prisen, plus hvor effektivt bruger jeg energien. Og der skal vi nok også have lidt mere fokus på energieffektiviteten, og ikke kun på selve prisen på energien. Begge dele er vigtigt. Jeg synes, der i Europaparlamentet er der utrolig stor opmærksomhed om netop prisen. Det hører jeg mange kolleger, der fokuserer helt entydigt på. Altså netop uden at gå ind og lave den vurdering, som du gør i forhold til at sige, okay, en ting er prisen på en råvare, som energien tager ind, men noget andet er effekt i øvrigt, og så i øvrigt potentiale for besparelser. Og du kan sige, når man ser på tallene globalt, og hvis du tager, kan man sige, produktion som kemikalier og mange andre typer af produktion, som vi har i Europa heldigvis, og som vi skal vedblive med at have, der er de mest energieffektive i hele verden. Så når du producerer kemikalier i Europa, så bruger du mange steder den halve energi af, hvad en tilsvarende kemifabrik bruger et andet sted i verden. Så er det korrekt, at den kilowatt-time, du bruger i Tyskland for eksempel, er væsentligt dyrere end mange af de andre lande, men du er også dobbelt så effektiv. Og det er jo ikke nogen undskyldning for, at kilowatt-time-prisen ikke også gerne må komme ned, men man skal bare altid huske, at du også har et forspring, fordi vi er energieffektive. Så selvfølgelig skal vi se på pris, men vi skal også se på energieffektivitet, fordi det er nok det sidste, vi kommer til at konkurrere på i fremtiden. Kan du sige mere om, hvad det betyder for jer med Europaparlamentets arbejde og de ting, der bliver lavet der i forhold til, hvad I gør for eksempel nationalt i forhold til et folketing eller globalt? Kan du sige noget om vigtigheden af ja, du kan jo sige, at 28 lande med omkring 500 millioner indbyggere,
det er jo alt andet lige vigtigere end et land med 5 millioner. Danmark er super, super vigtigt, fordi Danmark er et foregangsland, men vi er trods alt kun 5 millioner. Der er 500 millioner europæere. Så når vi rammer 500 millioner, så er det vigtigt. Men det er jo klart, at det vi jo også bruger vores tid på i Danfoss, det er jo også at tale med gode folk i Berlin og i Warszawa, fordi det ved danskerne jo, men det I vedtager i Bruxelles, meget af det skal jo omsættes til national lovgivning. Ja. Så forudsætningen for os, det er, at I vedtager noget klogt i Bruxelles. Ja. men når vi skal tjene penge på det, så skal det jo omsættes til tysk lovgivning, og polsk lovgivning, og rumænsk lovgivning. Og så derfor er vi jo nødt til at arbejde med jer i Bruxelles, men vi er også nødt til at have et fokus på Berlin og have et fokus på Warszawa. Og det er den vekselvirkning, som vi arbejder i hele tiden. Ja. Men det hele står og falder med, at I laver nogle fornuftige regler. Ja. Det prøver vi på. Ja. Skal jeg prøve på, selvom det er en stor opgave. Det er godt.